træt af det lys, der er herinde, mand. Jeg håber, det hjælper lidt. Jeg skruer så højt op for den. Nå, jeg har været bad. Velkommen til vloggen. Har jeg sagt det? Det kan jeg ikke huske. Jeg har lige været bad i hvert fald her i går. Det var til fødselsdag, så jeg lige pludselig kunne have mærket sådan, at jeg havde sindssygt ondt her på min arm. Jeg vidste ikke rigtig, hvad fanden er det. Så prøv at se, så har jeg fået, jeg ved ikke, om I kan se det, sådan nogle lille fucking kat, der er ligesom. Og det kan ikke være mine egne fingre for små negler. Jeg ved ikke, om jeg risper på et eller andet. Og så som jeg skrev med en om, så kunne det være, at det var en, kunne være, at det var en ånd, der har reddet i mig. Ej, sådan noget magtværk tror jeg ikke på. Og så noget helt andet. Altså, min krop er helt kogt her for tiden. Så min finger her i går. Min finger her i går, den er helt rip. Som I kan se. Og altså, så har jeg prøvet at fikse den lidt. Men nu er det kraftigt med sådan noget betændelse og kommet op i den her. Så jeg ved ikke, hvorfor man får sådan noget. Men det er fordi, at man egentlig mistænker lidt. Det er fordi, jeg sidder ved keyboardet og sådan noget. Og så er det meget tørt og støvet og sådan noget. Så kommer der støv op i eller sådan noget. Men de her to fingre og min arm, den er så godt som færdig. Nu vil jeg smutte i Rutgerscenter med min mor, og så skal jeg lige have købt noget tøj. Hun vil komme over, det var meget sødt af hende. Så skal jeg lige have købt noget tøj, noget varmt tøj og sådan noget, fordi jeg skal på, jeg skal lave løjer snart jo. Det bliver rigtig fedt. Jeg skal i hvert fald have noget varmt tøj, og så skal jeg... Jeg skal have noget varmt tøj, og så skal jeg, hvad hedder det, bagefter der, så skal jeg til Odense. Og så skal jeg redigere en musikvideo, jeg filmede for 1000 år siden. Eller 3 uger siden. Men lad os komme afsted til centret nu. Så har vi fået handlet ind. Jeg var lige på, jeg var lige på Maggie. Lige hurtigt. Skulle lige have noget morgenmad, slags middagsmad og næsten aftensmad. Jeg får nok ikke så meget mere at spise i dag, for jeg lever en sund stil med tamme kalorier. Men nu skal vi op til Mathias og dem, og så skal jeg sidde og redigere den musikvideo, vi filmede for noget tid siden. Og se, om vi kan nå at få den færdig i dag. Det kunne være meget rart. Og jeg er lidt igen, og så er klokken, hvad er den overhovedet, jeg tror den er 12:30, 20 minutter over 12, og jeg, vi har siddet og redigeret lidt på den musikvideo. Vi fandt også ud af, at vi skal have nogle flere klip, vi har ikke nok, så vi skal filme noget mere. Ja, det kommer vi nok til at filme her, jeg ved det ikke, vi skal lige, de skal finde ud af, hvad det skal være og sådan noget, og så får vi det klippet og sådan noget. Så har jeg siddet og klippet 2 videoer til Benjamin, som jeg skal hver dag, eller gør hver dag. Og dem er jeg lige blevet færdig med, den sidste nu her, den er ved at rende derude. Det er en video på nogen af 20 minutter, så den tager lige en halv times tid at rende derude. Så imens den gør det, så går jeg ned og får noget frøder nede ved 7-Eleven. Det eneste jeg har fået at spise i dag, det er 2 McBacon med tasty sauce i. En stor gang pomfrit og en stor cola. Så jeg tænker lige, at jeg skal have noget mere til at binde det fedt, som jeg er ved at danne i min krop. Som direkte går ind i mit hjerte og giver mig en blodprop i hjertet. Det skal jeg lige have noget mere til, så jeg går i 7-Eleven nu og køber nogle energidriks eller et eller andet snask. Der er stille og roligt ingen mennesker her i Odense. Helt dødt. Det er simpelthen Odense, det her. Nok gang i byen. Selvfølgelig er det en hverdag. Eller var det faktisk vinterferie nu? Men er det kun børn, der har vinterferie? Eller folk, der går i skole, mener jeg. Men så meget der gang i den. Så er der våde, men man. Jeg skal fandme hjem og våbe. Jeg går i seng nu. I må sove godt. Tak fordi I så med. Jeg havde gerne lavet en afslutning på bloggen. Jeg er lige vågen, jeg kom i tanke om det. Så tak fordi I så med. McDonald's smagte rigtig godt, som det plejer. Jeg har det rigtig dårligt lige nu, fordi jeg lige spiser så meget. Men sov godt, og tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej.